det danske FP-bidrag, det er ved at blive læsset på et arkskib, og så sejler det over til Paldiski i Estland. På turen mod Estland bliver fragtskibet eskorteret af fregatten Niels Juel. I eskorten indgår også skibe og fly fra andre lande som Storbritannien og Estland. Og fordi eskorten sker i regi af JEF, er så Sverige også med som medlem af JEF og som Østersønation. Eskorteoperationen er løst i rammen af Joint Expeditionary Force, i dagligt tale kaldet JEF. JEF består af 10 nordeuropæiske nationer med et helt naturligt fokus på Østersøområdet. I det her tilfælde så har vi haft støtte fra en britisk fregat og en svensk korvet, som har hjulpet os med at løse opgaven. Det er klart, at den anspændte sikkerhedspolitiske situation som følge af krigen i Ukraine gør, at vi også gerne vil sikre os, at vi gør tingene bedst muligt og mest sikkert. Når vi skal eskortere et skib som Finlandia Seaways, så har vi jo med vores sensorer og med vores helikopter nogle rigtig gode muligheder for at vide, hvad der sker på overfladen og i luften omkring os. Og det giver os selvfølgelig også nogle handlemuligheder, hvis det var, at der skulle ske noget. På vejen mod Estland bliver konvojen mødt af F-16 fly fra det danske afvisningsberedskab. De er lige nede og hilser på under en patrulje over Østersøen. Eskorteoperationen er forløbet rigtig fint og fuldstændig, som vi havde forventet det. Heldigvis har Østersøen vist sig fra sin pæne side med roligt vejr. Og så har vi fået nogle rigtig gode erfaringer fra vores samarbejde, både med briter og med svenskere undervejs. Nu der er vores arkskib jo kommet med vores køretøjer og alt vores materiel, og det markerer i virkeligheden, at nu er vi tilbage med vores enhedsbidrag her i Estland. Det danske bidrag er en del af NATO's fremskudte tilstedeværelse i de baltiske lande. Bidraget er på 220 soldater. Vi modtager container, vi modtager køretøjer, og vi putter dem op i det, vi kalder et staging area, hvor de bliver parret med deres chauffører og deres kører. Og så onward movement, det er så det, der foregår, når de kører her fra havnen og ud til final destination, som i det her tilfælde vil være Tapa. Arkskibet medbringer omkring 70 små og store køretøjer og omkring 100 containere med alle typer af udstyr. Det, der ligger bagved her, det er jo mange timers planlægning af, hvor skal de her containere stå i Tapa. Hvad for nogle er prioriteret, farligt gods, sensitivt materiel, som vi ikke vil have stående her i havnen alt for lang tid. Så det skal først afsted. Hvor skal det stå i Tapa? Hvordan skal det læses på konvojerne, således at når konvojerne lander i Tapa, så skal de ikke læses af 10 forskellige steder, men gerne det samme sted. Det sparer lidt på aflæsningskapaciteten. Så det er vi er ude i dag står vi med plan nummer 9 for, hvordan vi læser de her container på de køretøjer, der skal køre dem derude, for at de kommer ind i den rigtige og den prioriterede rækkefølge. Som vi plejer at sige, eller som jeg plejer at sige, det her er de logistiske jernkors, de gror. Vi har brugt mange, mange timer hjemme ved skrivebordet for at planlægge det her, så for lov at komme ud og se det gennemført, det er her, man kniver en lille tår som logistiker. Min funktion det er at stå hernede, og alle de containere, som kommer herned, de skal så placeres på forskellige områder, som vi har opdelt i farver, afhængig af, om de skal afsted herfra mandag, tirsdag, onsdag eller torsdag. Vi er ved at læse vores materiel af. Jeg skal stå i beredskab med henblik på, at hvis der er nogen, der ikke kan starte, nogen, der skal slæbes ud og andet hjælp. Og ellers så er det opgaven at læse køretøj og container, og så er det næste par dage, så skal vi køre container frem og tilbage fra havnen til vores base i Tapa.